Yes, god mandag, god uge, med det så den sidste dag i påsken. Jeg har lige lavet sådan en, John venter på bedre tider, går og snakker om min dårlige økonomi. Så jeg mangler så et sidste afdrag om 3 uger, og så skal jeg gå hele Maja-klub, så mangler jeg først slutning af Maja, kan jeg se. Om der kommer en opkrævning 1. juni. Hvis der ikke gør det, jamen så er jeg færdig med de 2 lån. Så kan jeg skifte mit afdrag til min ene shopkredit der på 1500, kan jeg skifte til min lønkonto. Så jeg har så set kun 1500 kroner mere om måneden. Men til gengæld betaler jeg så på den rigtige måde. Er det der, mit afdrag til mit shopkredit skal selvfølgelig ikke betales på en anden kredit, jo. Den holder den kredit nede på total overtræk, altid været i snart 3 år, jo. Så med den her inflation, den her økonomiske krise, inflation fortsætter også. Det betyder så, at sådan nogle som mig, som lever på en fast overførselsindkomst, som kun bliver reguleret på som 1% om året, så det gør, at mit rådighedsbeløb blev et op stille og roligt. Så det er jo så kun et spørgsmål om, hvor lang tid den her inflation fortsætter. Altså den regulering af min førtidspension er jo så lav, og selvom inflationen den falder til 3% eller sådan noget, jamen så vil jeg stadigvæk have mindre penge hver måned, eller til rådighed hver måned en lille smule, som årene går, ja. Også selvom inflationen falder under 4% om mange år måske, så priserne er stadigvæk høje, jo, og samtidig vil jeg stadig have en lille smule mere penge til rådighed, til mindre til rådighed. Samtidig vil min husleje også stadigvæk stige 2-3% hver år med min husleje, men klart de der 2-3% de bliver altså flere og flere penge, og hvor dyre min husleje er jo. Altså hvis min husleje var 7%, og den stiger 3%, ja, så stiger den minimum over 200 kroner. 200-300 kroner vil huslejen stige der hver år, jo. Så, og så meget vil min min huslejestigning vil jo så tage de penge, jeg har ekstra. Så det er så spørgsmålet, hvor højt beløb jeg starter fra. Om jeg starter med en husleje på 4.000 til en etværelseslejlighed. Eller jeg starter at flytte op til genhuset til noget, der koster 7.000 om måneden. Så der går længere tid til, at jeg ikke kan betale, hvis jeg starter med 4.000, end jeg starter med 7.000. Hvad min husleje så er om 10 år, jo. Så, men nu har jeg jo så, min førtidspension indtil jeg er 68, jo. Så jeg starter jo med en meget høj, starter med den højeste sats, jo. Så der er jo så en masse andre, 100, flere 100.000 andre end mig, som har meget lavere sats, jo. Som er på lav folkepension og på kontanthjælp. Så de vil komme i problemer meget tidligere. Jeg spiser et eller andet der. Jeg har ikke rigtig spist morgenmad-agtigt. Hvad er det der? Nå, det er sådan nogle tomater her. Skal jeg klikke hernede i. Så, du ved, er der noget ost tilbage? Jamen, det kan vi også godt. Skal tage noget... Tag den bolle med noget... Lad os tage noget rugbrød-agtigt, så. Noget ost og så noget det der kød på eller andet. Den der høje inflation vil fortsætte mange år endnu, jo, og så selvom den inflation falder til under 4%, jamen så vil jeg stadig have på mindre og mindre penge til rådighed. Så det kommer ikke til at blive reguleret på den måde, at min regulering, den der årlige regulering af min førtidspension, eller folkepension, der kommer til at overstige inflationen, så jeg får mere. Så jeg får hele tiden mindre og mindre hver måned. Og det er så indtil jeg fylder 68, og så går jeg jo nærmest 8.000 kroner ned om måneden. Så går jeg jo fra 20.000 om måneden ned til en lav folkepension på 12.000 om måneden. Så jeg skal altså ikke have en, om 10 år der, jeg skal altså ikke have en husleje der på nærmest 10.000 om måneden, jo. Jeg skal jo ikke have sådan en toværelseslejlighed til 10.000 om måneden. Så med de penge der, jeg har ubetalt, vil dog nok dække min husleje. Men jeg tror ikke, at om 10 år, man har råd til at bare have sådan en lille almennyttig lejlighed på
65 kvadratmeter, som er på folkepension. Så skal politikere, det ved politikere også godt, så man får undgå, at de skal bruge en masse penge nu til at sætte satserne op på folkepension. Det prøver de lige, om de kan bare give dem bare en lille smule ekstra penge hver måned for at undgå, at det koster 10 gange flere penge, hvis satserne på førtidspension skal sættes op. Nej, på folkepension, de skal sættes op på 10% om året eller sådan. Derfor så giver de dem bare lidt små penge nu. Det giver dem lige sådan en check der, så de kan stå der i foran kameraerne, og i de er så gode og gavmilde, at de giver de fattige pensionister. Giver dem nogle ekstra penge, så. Men reelt skulle de jo have 10%, kunne de jo have meget mere. Så har de deres folkepension skulle være løftet 10% om året eller så. Så det er jo mange flere penge. Men for at undgå det, så giver de bare lidt ekstra penge nu. Så sætter de der 2 gange 5.000. Så. Lad os putte noget sender på. Lad os, det er noget billigt noget der. Lad os bare åbne den nu sender her. Lad os bare åbne den, for den har sikkert været åben 2 måneder eller så. Lad os smide noget. Så. Der var også sikkert lang tid før, den der inflation kommer ned under 3%. Når en gang gør det her mange år, jamen så er de der høje priser bliver blevet ved med at være høje. Priserne vil blive ved med at stige hver år, jo. Og husleje, små almindelige husleje, vil også komme til at stige 2-3% hver år. Så det eneste, der ikke stiger, det er som satser der på kontanthjælp og førtidspension og sådan noget. Så jeg bliver nødt til at tage højde med det. Altså, jeg er nødt til at tænke sådan lidt, måske 10 år frem. Så jeg skal altså heller ikke have noget gæld, så jeg må sige, at jeg skal afvikle min gæld nu. Så jeg skal afvikle min gæld nu, så når jeg kan tåle at have mindre og mindre penge til rådighed de næste mange år. Plus så kan jeg også spare nogle penge op, ja. Altså når jeg fylder 68 år, og min indtægt falder fra 20.000 om måneden til 12.000 og sådan noget, så kunne man gå i dag at have opsparet over 100.000. Så havde jeg over 100.000 med 68 år. Jamen, så er der lidt penge at tære på, så nu gør der så længere tid. Også hvis jeg får anskaffet mig en bil og sådan. En 100.000 er så 1.000 kroner ekstra, men 120.000, det er jo så 1.000 kroner efter måneden i 10 år, eller så. Der er 12 måneder i et år, jo. Så vil jeg have 1.000 kroner ekstra måneden til 78, eller så. Og så sparer 120.000 op, jo. Det kan jo lige dække lidt billigt brød og leverpostej, cola og sådan noget for lidt. Så de der kreditkort jeg har der, altså tænk mig at holde dem aktive. Det kunne være for brug for dem. Hvis jeg nu er 78 år gammel og stadig har de der kreditkort på 60.000, jamen så må jeg begynde, og jeg ikke har råd til mad og sådan noget, så må jeg bare bruge dem et par år. Og købe mad på mit kreditkort, og så bruge de penge, jeg har udbetalt til at betale min husleje. For eksempel, når sådan et værelseslejlighed koster 7.000 om måneden om 10 år.
En 10 år har jeg måske råd, bare kun lige råd til at betale sådan en lille etværelses lejlighed på 35 kvadratmeter. Hvis den der inflation fortsætter og fortsætter de næste 10 år, jo. Men det er ikke kun mig, og for flipper også det. Der er mange mennesker, der har en lav løn under 25.000. Altså jeg har en førtidspension på ca. 20.000, og så har jeg en YouTube-penge ca. 22.000. Så jeg svarer til, hvad jeg har, 22.000 brutto så. Så har jeg også en boligstøtte også på over 1.500 så. Så jeg har, hvad svarer til måske en nogen, der arbejder her, tjener 3-24.000 om måneden og ikke får boligstøtte, så det er sådan nogenlunde, hvad jeg har der. Så det er det, der er så giftigt med den der inflation. Det æder jo de penge, folk har. For eksempel i Argentina er der været inflation på 100%. Det er jo helt vildt, jo. Altså priserne er stedet 100%. Forestil dig at være fattig pensionist i Argentina. Og så stiger priserne lige 100% på mad og sådan noget på et år.